Så kommer det endelige bud. Okay, skal jeg bare. Men jeg skal lige. Ja, helt op. Appelsin. Ja, jeg ved det godt. Jordbær. Almindelig. Nej, vent. Stop lige videoen. På noget klap. Nej, kør videre. Prøv lige at Nej, vi har 3 minutter. appelsin. Okay. Nej. Nej. Hvad hedder det? Exotic. Nej. Appelsin. Jordbær. Almindelig. Exotic. Den har du. Nej, den hvad? Exotic. Jordbær. Exotic jordbær almindelig. Nej, vent. Exotic. Jordbær. Almindelig. Hvad er det så? Appelsin og pink. Nej. Appelsin. Jordbær. Pink. Exotic. Hvad er den sidste er? Det kan jeg ikke huske nu. Okay. Jordbær. Exotic. Almindelig. Appelsin. Og så den sidste pink. Pink. Ja, pink. Okay. Så den her, Ja. det var... Hvad var det? Pink. Nej. Det er jordbær. Den første er jordbær. Nummer 2 var... Det kan jeg ikke huske. Okay, vent. Exotic. Så jordbær, exotic. Almindelig. Appelsin. Pink. Du har ikke en eneste rigtig. Må jeg komme og se? Ja, selvfølgelig må du det. Men jeg har også snydt dig. Denne her, det er simpelthen blevet til en helt almindelig Faxe Kondi. Ifølge Esther. Ja.